NoScope. Merch til gamer. Køb det i dag på noscope.dk. Hej dudes, det er Kom Kina her med endnu en NoScope. Awesome dag her på kanalen, hvor jeg håber, at jeg stager mildt til videre min. Den er ret, ret god. Og synes du, at Clubhunter sluttede en lille smule mærkeligt, så er du ikke den eneste. Men det sluttede slet ikke. Der er kommet flere baner. Der er faktisk kommet så mange nye baner, at vi kan lave en. Vi kan lave to nye episoder med Clubhunter. Og det er ikke det eneste. Han har også fået et awesome kontor, man har kunne købe, så der ikke længere kommer reklamer. Everything good. We good med Clubhunter. Nu, vi fortsætter i hvert fald. Easy peasy lemon squeezy. Prøv at se her. Prøv at se her. Det er de baner, vi har klaret, ikke? Brrr. Der kom alt det med. Der er kommet, okay, der er kommet cirka dobbelt så mange, ikke også? Næsten, ikke helt. Og der er kommet nogle nye skins, altså det nye spørgsmål, ikke også? Fordi der er flere af jer, der sagde, køb nu et skin, kompien. Men jeg kan bare godt lide, at han ligner en detektiv, ikke også? Han ligner en detektiv. Det skal vi ikke. Tap to start, er I klar? Er I klar? Er I med? Vi gør det. Oh god, der er sket et mord. Hvad for et våben er mund blevet brugt? Der ligger en pistol. Ikke også? Der ligger en pistol, det er vi altså enige om. Der ligger også, vi kan vælge mellem en metaldetektor eller sværet i sandbunken. Sværet i sandbunken. Ah, det var en par blø. Nu kan han have grad. Hvordan kan det være game over, bare fordi... Okay, det er fint nok. Det er fint nok, ikke også? Vi bruger selvfølgelig metaldetektoren. Ikke også? Prøv at se en stor skjort, han har på. Eller skulle jeg se en lille skjort, han har på. Bullets, a gun. Hvad var motivet? Det kan ikke være tegnebogen, vel? Fordi, den er der jo stadig, men... kameraet! I got it! Kameraet! Gosh, lad os... hvad? Det går i stykker? Det er tegnebogen der også! Okay, men i mellemtiden, der kan vi jo byde velkommen til Tobias Pang, der har valgt at blive gudfan på kanalen Tobias. Det skal du bare vide. Det er jeg super, super glad for. Og politimanden her er nu, han hedder faktisk Tobias. Og Tobias, der var den ikke også. Tobias, vi har fundet det. Der er pungen. Der er et billede. Han er Secret Service. Han er præsidentens bodyguard. Er nogen spor? Det er vel teknisk set et spor. Okay, rul nu. Der er et stykke papir. Vi har fundet noget skrald. Skraldet kan være sporet. Prøv at se, hvad du har gjort. Det er det også. 3 for 3, ikke også? Brug gamer lige herovre. Lag mærke til, at billedet i tegnebogen faktisk var af præsident Trump og en Secret Service Guard, fordi det kan være, vi skal redde Trump. Det er det, vi skal. Wow, okay. Det her sporet. Hvad var sporet helt præcist? Nobody knows. Ingen ved det. Sporet her. Det er et firmalogo måske. Fedt spor, et firmalogo. Oh god, vi er nødt til at komme ind til computeren, men der er en laserstråle. Jeg ved til gengæld helt vildt meget om, hvordan man klarer det, ikke også? Vi spiller rigtig mange op i her på kanalen. Vi moonwalker os igennem. Yeah, sis. We did it. Okay. Hvad er svaret? Hvem er mest dedikeret? Det er Trump og Obama. Trump. Wrong attack mode. Okay, rolig. Hvor er det dumt. Det er ikke til at sige, hvad det er det rigtige svar, men jeg vil nødt til at gætte. Har musikken ikke også ændret sig, eller er det bare mig, der husker forkert? Var det ikke en anden musik, vi havde i de første videoer? I don't know. Urbama. Tillykke. Du har gættet rigtigt. Fed kode. Hvordan kan vi finde koden? Vi kan bruge Google Maps, eller det der logo, som ingen kender. Ingen ved, hvad er, ikke også? Hvad tager vi for en? Google Maps, helt klart. Så kan vi se, hvor de har været henne, ikke også? Oh god, det kan vi ikke. Det er åbenbart for kompliceret. Goddammit. Det rigtige svar er selvfølgelig... den der. Vi kan ikke sige det. Det er monetized. Ja, det er den der. Okay, vi har fundet ud af, hvor han er henne nu. Jeg ved ikke, hvordan. We did it. Velbekomme. Oh god. Vi kommer for sent. Not good. Vi kommer for sent. Vi kan ikke redde Trump. Okay. Han har set os gå ud af bagdøren. Jeg er nødt til at dirigere sniperen. Hvad skal vi gøre? Vi skal få ham til at sigte på stolen eller på håndtaget. Stolen. Helt sikkert stolen, ikke også? Sådan. Nu kan han ikke komme ud. There we go. Vi er syge nok til det, ikke også? Vi er pros. Pro gamer. Han opdagede ikke sniperen. Han troede bare, stolen gik i stykker, eller? Okay. Vi slukker lyn. Vi tænder fjernsynet. Det er en super god idé. Yeah, det virker. Det virkede ikke! Det vi gør, at vi slukker lyset. Piu! Sådan. There we go. God sniper. Hvorfor ikke bare skyde ham med sniperen? Forstår jeg ikke. Havde det ikke været nemmere?
Okay, hvordan skal vi vise ham, hvem man skal skyde? Vi kan enten bruge en mikrofon eller Twitter. Twitter. What Twitter? Oh god, fordi Trump går selvfølgelig på Twitter med det samme og tjekker det. Ah, det er smart. Det er mega smart, for Trump er hele tiden på Twitter. Genialt. Genialt. Godt lavet. Det var genialt. Okay, nej, jeg skal ikke have det der Johnny Depp look. Alright, så nu har vi åbenbart reddet præsidenten, ikke også? Nu skal vi redde Save the Girl fra en kæmpestor abe. Det man gør, man griber selvfølgelig til våben med det samme Okay, lige der, når han er så stor og jeg er så lille, så er det rigtige svar. Det rigtige svar er selvfølgelig at tage et selfie med aben. Eller blende den. Vi blendede den. Goddammit. Giv mig alle dine penge. Hvorfor det? Og så er det, man griber til våben. Så er det, man tager... Nope. Det, man gør, er, når du møder en røver, og du har en spand maling, som man har, åbenbart, så kaster man det på røveren. Done! Han har gjort det. Okay, tredje gang er lykkens gang. Nu bruger vi det svær, ikke også? Hvordan kan man forbi her? Jeg ved det ikke. Brug sværet. Goddammit, der er ikke noget svær. Stylter. Selvfølgelig. Lad mig prøve det her. Ja, okay. Jeg kan også godt se det nu, fordi... Hvordan skulle vi have fået hende med over? Skulle jeg så kaste stylteren tilbage til noget? Hvad nu, så du ikke kunne... Der er mange huller i den plan. Det man gør, er at du ringer efter en... brandbil? Nej, det gør man ikke. Man ringer efter en bil, og den kører bare gennem flammerne. Ja. Okay. Det kan vi... Okay, fint nok. Så det der... giver en lille abe, eller? Lidt tvivl om, hvad det betød. Ikke også? Okay. Så en lille abe... Er det så den, der bliver til en stor abe? Nej, jeg ved det ikke. Okay, hvad vil aben have? Banan selvfølgelig. Aber elsker bananer. Ikke forskeraber, der er det anderledes. Forskeraber, de er ikke interesseret i bananer. Forskeraber, de vil have energidrik, eller hvad det andet var. Der. Her, tag en energidrik. Han var forhekset. Jeg er ikke til at forklare afsted. Der er da så rimelig meget at forklare, vil jeg sige. Okay. Gør noget! Okay, skal jeg gøre... Er det hende? Okay, vi bruger boomerangen. Vi bruger ikke boomerangen. Det var en dårlig dag. Spejlet, selvfølgelig. Så... det var genialt. Der var det pigen, der reddede os, så er det? Der var det os, der blev saved af the girl. Very nice. Okay, skal vi bare tage den, eller skal vi putte den i en plastikpose? Putte den selvfølgelig i en plastikpose. Det er klart. Du har ikke bare diamanter i hånden. Du fitter dem jo. Ikke også? Diamanter må ikke være fedtet. Han har gjort det. Next. Nu går vi den anden vej. Det er altid forvirrende, når vi går vand. Okay. Så tæt på. Hvordan skal vi komme over der? Nej. Vi plejer at sige, jetpacking er en super god idé. Det er det aldrig. Vel? Så vi bruger selvfølgelig paraplyen. Sådan. Jetpacking er altid en dårlig idé. Det har vi lært. Oh god. Han vil have min diamant. Gå derop. Okay. Du kan spørge. Fedt, mand. Nu bruger vi bananen. Det er alt sammen en del af min plan. Ja, okay. Aben er sur. Vi kan ikke give hende pigen. Skal vi giver den lige, vi ser lige hvad der sker. Vi giver den pigen. Han er selvfølgelig interesseret i at smage en burger med en diamant i. Wow. Og så bliver han tryllet om. Jeg har ikke helt forstået, hvorfor det er, at diamanten tryller ham. I don't know. Nej. Skal vi ikke? Okay. Lige nej. Hvis der var noget, der lignede sådan en detektiv, så ville vi gerne. Der er ikke noget, der ligner en detektiv. Hvorfor kan man ikke? Jeg synes, det er snyd. Altså, da vi var spillede Save the Girl, ikke? Altså, der kunne vi både købe nyt hår til hende, vi kunne købe nye sko til hende, og vi kunne købe nyt tøj til hende. Med detektiven, der vil vi kun købe tøj. Han er jo bare ligeglad med alt andet. Men se, der følger selvfølgelig også sko med og sådan noget. Altså, jeg vil ikke afvise, at vi kører det dyreste, når vi kan det. Det gør vi. Det gør vi ikke lige nu. Der er vi slet ikke nu. Der er vi slet ikke nu, vel? Goddag. Der er to vampyrer. Der... Okay, så hun er væk. Ja, så er der kun ham. Ikke nogen vidner. Stipend. Kling. Ej, for det... det tæller ikke. Man giver ham noget... Okay. Vi tager selv noget kød. Han har bare flere knive. Har jeg flere kød? Den der, den er god. Det er en god idé, det er en genial idé.
Sådan, kan I se det? Perfect. Den perfekte plan. Pro gamer. Pro no scope gamer. Okay, kan I se? Der var den. Okay, har han en pumpedur, eller? Nemt. Okay, den havde regnet med, at ville gå anderledes. Det vil bare sige. Det man gør, er, du tager selvfølgelig din Sibulighter. Han gør også, I need to investigate. Det er jo det, han laver. Det er det eneste, du laver. Du investigator. Så ja, you need to investigate. Så dammit, jeg tænder lige for min bane her, fordi det bliver varmt den. Jeg hader sommeren, fordi jeg skal være inde for at spille computer, ikke også? Og det er altså varmt. Okay, det er en meget glad flagermus for en, der lige har kidnappet. Åh, nej. Det var derfor, han var så glad. Okay, rul nu. Mikrobølgeovn. Afsted. Get it. Altid have en mikrobølgeovn på dig. Ikke også? Med en flagermus, med en kylling i. Ja. Helt klart. Det var dengang, jeg brugte en uge på at lære at køre på ethjulet cykel. Kan I huske det? Det blev mega fedt. Det kom en handy. Hold op, jeg følger efter os. Fridav! Okay. Ej, det er selvfølgelig ærgerligt. Det er selvfølgelig lige det vi bruger. Vi bruger hatten. Sådan. Hvad for en hat? Nej! Okay. Det gav jo også mening. Så er vi så herinde, ikke også? Vi kigger endnu en hund. De er nødt til at finde på noget nyt snart. En hund. Den skal selvfølgelig have en donut. Her, tager den her donut. Genialt. Goddammit. Okay, det er den sidste flagermus nu, ikke? Så er vi reddet. Vi skal save the girl. Det man gør, er, man bruger battet. Hvorfor slog han den ikke bare med battet? Hvorfor skulle han skyde en bold på den? Okay, flagermus er bange for lys. Jeg mener, det er sollys. De er bange, at de ikke kan tåle sådan et vampyr, men... jeg er ikke sikker på, at lommelygten fungerer. Det gør det lige her, ikke også? Der er bien! Vi skal redde bien! Kan du så godt væk herfra? Bestemmer dig selv. Bazooka! Hva? Bazooka! Bazooka altid svaret. Hvis du er i tvivl, så bazooka. Ja. Du kan altid bazooka dig ud af enhver situation, har jeg lært, dengang jeg var i forsvaret. Der lærte jeg også, det hedder panserværnsraket. God damn it. Undskyld, chat. Jeg vælger chat. Det hedder ikke undskyld, chat. Det må man ikke sige. Det bliver også sur. Det bliver sur over mange ting i forsvaret, ikke? Okay, nu så jeg ikke, hvad der skete, men jeg har en pige, der sidder og græder på fortovet. Er der nogen, der har taget hendes ting? Og vi tager selvfølgelig en lyserød sportsvogn. There we go. Så redder vi dem. Nej. Det er finere. Et stort hul. Hvordan kom de andre over der? Yeah! Det var dig. Det er også uheldigt. Altså, at der lige skulle være kæmpe dræbervipse der, det havde jeg ikke lige set komme. Hvad, det er bankrøver? Det er slet ikke noget med dig at gøre. Du sidder bare der. Er du ked af det? Nå. Det er lige meget så. Okay, vi bruger flyvehoppet, fordi det giver mening. Hvordan kom de andre over? De havde ikke noget flyvehop. Det ved jeg ikke. I anholdt, vi skyder dem, mand. Skyd dem. Bare skyd. Skyd løs. Okay, der var det dem, der brugte bazooka-tricket. Og det burde jeg have indset. Det er genialt. Det vi gør er, vi bruger dem der. Et søm for en sømmer. Okay, vi kan løbe. Det er jeg rigtig god til. Jeg løber efter dem. God idé. En totenslakker. Den er forbudt. Værsgo, giv mig den. Her er den fik. Den er en lynafleder. Det kunne jeg have sagt mig selv. Det er genialt. Det var cool. Okay, så går vi her. Trappen, så er vi her. Fede trapper, jo. Du har en pistol. He's got a gun! Pistol mod pistol. Slangebøssen. Pro gamer lige herovre. Goddag! Okay, han bazookaer mig nu. Det er mega snyd. Den er genial, den der! Ses. Okay, så fik vi pengene, eller? Vi har ikke anholdt nogen af dem. Vi har bare fået pengene. Okay, så vi lader forbryderne slippe sted. Okay, fint nok. Jamen fint, det finder jeg. Den har vi mødt så mange gange, den hund. Jeg faldt ud over! Rullo. Vi bruger selvfølgelig den der. Det er klart. Ikke nogen faldskærm. Det kan du ikke nå. Det kan du simpelthen ikke nå. Du er nødt til at få din drage frem. Dit dragefly. Okay, hvordan kommer vi derned? Sådan den der?
Yeah. Prøv at game mig. Du er anholdt. Hvad? Hvorfor er hun anholdt? Hun får pengene. Det var ikke mig. Det var ikke mig. God! Nu, okay. Tobias troede, at det var hende, der havde stjålet pengene. Jeg er lidt forvirret. Ikke helt sikker på, hvad der skete der. Okay, Tobias, slap lige af, ikke også? Nu får du pengene af, Tobias. Værsgo. Sig en god borger. Det er det, vi kan. Det er det, vi kan. Jeg skal også så langt skæg, jeg kan stå sådan og nuller det sådan. Er det ikke det dyreste skin, det der? Vi skal ikke have det. Han ligner ikke en detektiv. Skal vi have det? Nu får vi det lige. Så har vi den der. Wow. Han, jeg skal lige se, det er det dyreste skin, ikke? Vi har det dyreste skin nu. Men er det fedt? Det koster 3.000. Lidt i tvivl om det er fedt. Han ligner jo ikke rigtig en detektiv. Vel, vi har det på i resten af den her video, godt? Det er godt ved at tage det af igen. Hjælp med at finde et rumvæsen, der er sluppet væk. Easy peasy lemon squeezy. Du kan ikke sige easy peasy lemon squeezy, vel? Den er ikke på YouTube lige nu, fordi Koda og YouTube er uenige. Så du kan ikke høre easy peasy lemon squeezy. Det vil jeg tænde, vel? Okay, så rumvæsenet er nok den der, tror jeg. Lige præcis. Du er dygtig. Ja, tak. Tak. Det siger min mor også. Okay, den her er en lille smule sværere. Pff, ja, den der. Nemt. Godt, du klarede testen. Okay, har du rumvæsen med, jeg skal gætte, eller? Okay, vælg noget udstyr. Jeg har set Ghostbusters, ikke også? Og hvis der er noget, de har, så er det noget, der ligner støvsuger. Så den... Hvad har du gjort? What? Hvad? Ah! Nej. Det vi vælger er brillerne, og man bruger det med til at finde alien. Okay, jeg har det. Så nu kan vi finde ud af, hvem alien er. Tror jeg. Okay, fedt. Rigtig fedt. Det er lige det, vi kan. Ja, kan du ikke se, jeg har taget mit pæneste tøj på i dag. Vi bruger Men in Black-tricket. Altså et Men in Black. Ja, der er jo ikke går. Okay, hvor starter vi henne? Bag barn, helt klart bag barn. Gratis øl. Det er så meget rumvæsen, det der. Det, okay. Jeg føler bare fed på det seneste. Jeg vil rigtig gerne have en is. Okay, hvem af dem er rumvæsenet? Det er hunden. Det var ikke hunden. Hunden var ikke rumvæsen. Hvorfor var den ikke det? Fordi rumvæsenarmen har den samme farve som vampyren. Ikke også? Vampyren is the one. Det er... Den er rumvæsenet. Vi har den nu. Men in Black Kamkin i sit fodbold outfit har gjort det. Skal jeg den der? Vent, hvor blev den af? Brug din grisetryn. Den er rigtig god til at finde trøfler og rumvæsner. Sådan. Så der er noget gris kan. Det er derfor vi er så glade for griser hjemme. De smager godt, og de er vildt dygtige. Ikke også? Okay, hvordan får vi... Lokker vi den frem? Den vil gerne have is. Vi lokker den frem med is. Amen. Hvordan fanger vi den så? Hva? Pokeball. Yeah. Værsgo. Pro gamer. New skin unlocked. Let's go. Okay. Det her sted er ondt. Jeg er nødt til at efterforske det med mit kamera. Hvordan kan et sted være ondt? Der er den der hund igen. Kan vi ikke bare... I don't know. Her. Blev vi spist? Jeg er lidt i tvivl. Har vi vundet? Jeg tror ikke, vi vandt. Vi vandt ikke. Okay. Hvad er den anden? Er det en røggranat, eller? Det virker, det er dyremishandling. Okay, det er en røggranat. Puff. What? Hvad skete der der? Ja, også lige meget, altså. Det, man bruger her. Han har en hammer. Og så tænker han også, skjoldet, det er genialt, Kamkin. Det er det ikke. Du skal bruge fjederen. Fring! Nej. Det var lige præcis det, jeg regnede med, der ville ske. Okay. Brug fjederen igen. Det kan du ikke. Okay. Du kan give ham stød. Det er genialt. Bzzzt. Kan se det? Iron Man, go home, man. Det er en cyborg. Det kunne jeg da godt have sagt til dig. Det var derfor, vi gav den stød, jo ikke også? Tag den der Thanos-handske. Du kan også lige tage hammeren. Den er meget sej. Nå, den vil den ikke have. Det er meget. Det er lidt med hammeren. Du skal ikke have hammeren, så. Okay. Det er ham, der laver den. Det er Frankenstein. Hvad gør vi nu? Kød. Lad os gå kød. Vi giver ham noget kød. Nice save.
godt reddet, Kompkin. Tak skal I alle sammen. Pro gamer, lige herover. Han ødelægger beviserne. Okay, men er de ikke på en harddisk eller andet sted? Er de ikke på internettet, kan vi? Okay, det vi gør, ikke også? Det vi gør, vandpistolen, helt klar. Pro gamer. Pro gamers. No. Har vi ikke det? Okay, der er en ny en. Synes jeg, vi er lidt ødelagt den der, ikke? Slukker lyset. Der klarede vi den. Med lyset slukket, så er det en åbenlys win. Det er klart. Åh, jeg er nødt til at fange ham for mig. Okay, det kan du godt. You can do it. Brillerne. Har vi nattesyn? Seats noobs. Sådan. Okay, det lugter for dårligt. Jeg vil ikke gå derned. Du tager den der på. Okay, også. Helt klart. Hvad for noget? Nej. Det er tarveligt. Bare fordi man har levet godt det sidste stykke tid, og ikke kan komme ind i røret. Altså, og så skal det... Det er fatshaming lige der. Det er, hvad det er. Så det vi åbenbart gør, vi nøjes med masken, ikke også? Vi tager kun masken på, så kravler vi igennem helt ren. Vi er overhovedet ikke blevet beskidte. Ja, og så... Hvordan kommer man derom? Det er snyd. Vi har handsken. Vi har vores egen handske. Yeah, good strict. Ses! Godt arbejde. Det må I give mig. Vi har unlocket det grimste skin i hele spillet. Det skal vi ikke have. Men vi slutter den her episode af Clue Hunter her. Og der kommer en mere. Jeg ved ikke, hvornår den kommer. Men den kommer hurtigst muligt. I mellemtiden. Har du set det nye Noscope Mods? Det er blevet ret sejt. Det er ude nu. Og i de 2 uger, man kan bestille det. Du kan også bestille efterfølgende. Men hvis du bestiller det i 2 uger, hvor vi laver pre-order på det, så får du en autograf med i din bestilling. Tjek det ud på komkin.shop. Punktum, skulle jeg til at sige. Det er .shop. Kamkin.shop lige nu, eller linket nede i beskrivelsen. Tak for det, som er. Jeg håber, vi ses.